to nuller, 22 to nuller. Ræh! Slidt. Pænt svart. Åh, ærligt, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige her. Ja, altså, jeg synes, det er meget sjovt. Det er et sjovt program nogle gange. Jeg føler sådan der, nogen der stiller op sådan der, det er synd for dem. Altså, hvorfor gør du det? Det er sådan noget, det er æren, der er på spil. Ja. Det eneste gode ved X-Factor, det er det der auditions der i starten. Indtil det, også når det kommer til live shows, så er det lort. Auditions, det var grineren. Der er også X-Factor i Danmark, er det ikke det? Hvor Blackman er det han hedder? Ja, og ham det, han er gal. Fordi ja, han siger det bare lige ud. Altså, der er faktisk en fra der, hvor jeg plejer at hænge ud på Værelsesrådet. Der er en, der hedder Hanette, tror jeg. Han stiller op en gang. Og han fik den sygeste svine af ham der Blackman. Altså, det var tæt på, han græd. Men han var også, altså, det var direkte flovt, jo. Han sang den der, kan jeg lide den der. Kender I den der sang? Altså, der måske, han sang den så dårligt, at jeg prøvede at skrive det på YouTube, jeg kunne ikke finde den. Wow. Jeg tror, at jeg har mest X, faktisk. Jamen, hvorfor har du det? Fordi jeg ikke er fra Danmark. Så jeg har noget ekstra, ved du? Okay. Jeg kan dans. Jeg er fra Danmark, eller du snakker dansk. Du snakker ikke dansk, eller jeg snakker halvt dansk. Vi giver den bare til ham. Hans argument var sindssygt godt, så jeg bare giver den. Jeg føler faktisk, at vi begge to har X-Factor, fordi vi er begge to forskellige i forhold til andre. Vi er ikke så tørre som folk. Vi er gode til at sige vores meninger, og vi har begge to en sindssyg teknik. Og, ja, Danny er bare han er lynhurtig, men jeg slider på hovedet. skal vi lige hurtigt snakke om en jump hurtigt, eller? Altså, jeg har aldrig mødt en spiller, der har sådan en sindssyg jump. Han er slidet hovedet. Hvad med dig? Han er hætter med siden hver gang. Gående der banger. ja, vi tager den begge to. Ja, begge to gale, ikke så faktisk. Jeg er ikke så god til at synge. Jeg synger alt. Gør jeg det? Nå, du sang lige før. Nej, han har en rigtig god stemme. Hørte det lige før? Nej. Men jeg danser galt. Han danser galt. Du danser også galt. Du er god til robotdansen. Robotrystet der. Jeg lærer lidt af Remmer. Ja, Remmer sindssygt også. Nogle af brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygger op i huset. Som vi snakkede om tidligere med Timbjerg, så er det der sted Gonzales, hvor vi plejer at spise en mørk pizza sandwich. Sindssygt. Altså, der er så mange steder på Nørrebro. Altså, det er lige med, hvor du går hen, så er der bare en eller anden... Du vil rigtig gerne have det der brønser imod Nørrebro nu, hva'? Vi snakker lige om stedet. Ja, men hvis du skal have ordentlig shawarma, så er det fra Nørrebro. Nej. Det der med, hvorfor skal det altid være hver 10. meter, du går, så er der et nyt sted? Folk konkurrerer mod hinanden. Vildt mærkeligt. Det er den samme ejer. Ja. Hvor mærkeligt, man. Bare vær ærlig. Hvor smagte din bedste shawarma? Timbjerg. Man prøver at være lojal. Jeg er fra Østerbro. Jeg bor på Østerbro nu, ikke? Ja, altså, det er ikke noget med lojal at gøre. Det er Timbjerg. Der er ikke så meget at sige. Okay, jeg synes ikke. Jeg synes, Divan, de laver god shawarma. Men der er jo to slags shawarma. Der er det, man kalder lammekød, som er det rigtige kød. Og så er der fake. Jeg er vild med det der fake. Ja, det er også. Fake bedst. Folk udefra, de er slet ikke glade for det der fake kød. Det. Og også der bare vokser op med det der sindssygt. Ja, vi er vant til det. Fik altid en shawarma efter kamp, der var mindre. Jeg skulle altid forbi at købe. Nogle af brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygger op i huset. Men du laver ikke så mange, så vi ser lidt. Jeg skifter spiller jo. Han er blevet mere tons, hva? Tons? Hvad? Du skifter spiller til tons, hva? Du sagde tons. Hvad er det, du sagde tons? Jeg troede, du sagde tons, hva? Hvad er det vigtigste? Mål eller lave en nail? Først nailen, og så kommer målet lige efter bang. Ikke? Hvis du kan lave en nail på en spiller, og så kommer målmanden, og så giver du ham også en nail. Så scorer du. Det er det bedste. Men selvfølgelig, hvis du kan lave en
5 niller og rammer overlægger. Det er bare at tage trækkerspakken op i krogen, så vil jeg lave 5 niller og rammer overlæggerne. Niller er klart det bedste.